Ja, velkommen alle sammen. Så er det blevet tid til, at vi skal besøge den savnomspurgte Morten Herstrup Hansen og Mikkel Pedersen på deres lille luksus getaway i Bangkok. Lad os se, om de er hjemme engang, og hvad vi kan forvente. Jamen, goddag, og velkommen til. Det var hyggeligt, at I kunne komme forbi. Det der er vores lille lejlighed, og jeg har lovet jer en rundtur. Hotel Banyan Tree, Bangkok. En 2-bedroom suite. Jeg starter med at vise dig her stuen. Vi kommer ind i. Vi har et lille sideområde med køkken. Ja, Teddy han sidder allerede og er godt i gang med lidt frisk frugt og boblevand. Hans yndlings. Espressomaskine. Tiltaler herren af huset. Minibaren fyldt med vin og champagne. Herovre har vi et lille arbejdsområde. Hi-fi, som selvfølgelig skal høre til. Og et dejligt loungeområde. Altid slå sig ned og få en lille slapper. Lad mig vise dig det første badeværelse her. Først kommer vi igennem soveværelset. Det lille et af slagsen. Badeværelset herude. Et lille badekar til at sidde og hygge. Lad os fortsætte videre ind til master bedroom. Har lidt frisk dragfrugt og så videre, der bliver præsenteret fra Banyan Tree. Complimentaries of the house, inclusive the booze. Master bedroom, dejlig stor seng, hyggelig sofaområde. Og hvad kan man ellers forlange? Selvfølgelig et lille pudeudvalg, hvor du selv kan vælge, hvilken type pude du vil have. Allergitestet og tykkelse, komfort og så videre. Badeværelset, der hører til her. Selvfølgelig med et walk-in closet. Toilet. Bruseniche. Jeg bliver næsten nødt til at vise lidt, at vi har et dampbad inklusiv. Dejlig funktion, dejlig brug. Og et stort badekar med udsigt over Bangkok. Og så må man også påtegne, at swimmingpoolsområdet også har udsigt over os. Kun hyggeligt. Godt, man er lidt ikke så blufærdig, lad os kalde det det. Men ja, vi er så småt i gang med at gøre os klar til en 7-retters menu på 61. etage. Så jeg vil sige mange tak for besøget, og kom ind igen en anden gang. Det er i hvert fald ikke den sidste for vores. Men ja, så er der kun én ting at sige. Get out of our crib!